Her er London, BBC sender til Danmark. I hører os i 19 meter børnet, for to bølgelængder i 31 meter børnet, i 41 meter børnet og på 1500 meter. Sammenbruddet i Nordtyskland er komplet. Englænderne rapporteres ved den danske grænse. Kiel og Flensborg er erklæret for åbne byer. Fangetallet er så stort, at det er umuligt at tælle endnu. Danmarks Frihedsråd har opfordret til disciplin i de sidste timer inden befrielsen. Admiral Dönitz har haft samtaler i Danmark med de tyske myndigheder fra Norge og Danmark og har drøftet den fremtidige kurs i begge lande. Øst- og vestallierede styrker er nu sammensvejset over en strækning på 160 km, og næsten hele Tyskland er rendt over ende. Den svenske presse har bragt forlyden om, at russiske faldskærmstropper skulle være landsat i Dyrehaven nord for København, og i dag gik der rygter i Danmark om, at russiske tropper var gået i land på Falster. Alle disse rygter savner enhver begrundelse. I nat blev der kæmpet voldsomt i Københavns gader, rundt om den tyske kaserne, de tyske kaserner, og der hørtes en og kanonskud. I Dyrehaven og på pladsen foran Gentofte Rådhus havde tyske tropper været i indbyrdes regulær kamp. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. Duncan, Dagmar, Arnold, Bruce, Fatima, Sally, Tristan, Pan, Samuel, Ellie, Dora, Dine, Edmund og Axel. Det var en særmelding. Vi gentager. De allieredes øverste hovedkvarter meddeler. Alle de tyske styrker i Nordvest-Tyskland, Holland og Danmark har overgivet sig til Feltmarschall Montgomery. Overgivelsen bliver effektiv klokken 8 engelsk sommertid i morgen. Klokken 8 engelsk sommertid, altså det samme som dansk tid. Overgivelsen dækker også Helgoland og de frisiske øer, men som sagt før ikke Norge. De eneste tyske styrker, som stadig befinder sig i kamp, er de styrker, der nu står i Tjekkoslovakiet og i Norge. Må jeg have lov til at slutte med, at denne aften, den største aften for jer hjemme, også har været den største aften for os herude. Vi tænker på jer hjemme, og vi glæder os til snart at ses igen. Denne hilsen må jeg nok have lov til at omfatte alle danske uden for Danmark. Og så slutter vi med nationalsangen.